Og rap er så det, som mange, altså det, som man kalder sig, jeg starter lige forfra. Rap startede som en del af en bredere kultur, hiphop-kulturen, som var sådan en modstandskultur, der opstod i New York, for som indeholdt både DJ'ing og breakdancing og graffiti-maling og MC'ing, som så i dag har udviklet sig til rap. Hvem er du? Er du min ven? Lige meget hvor jeg går hen, vil du trække mig med ned, som om jeg ikke ved, hvad det er, der foregår bag det der lukkede dør. Vi bor i beton på flugt som Babylon, venter på den dag vi kom, hvor vi kan bryde fri, succesfuld, for vi kan det godt. Captain er på, kæmper kampen godt. Rap Moves startede med, at det startede på flere måder. Mig og en, der hed Afshin, vi lavede musik sammen siden 2003, og vi fandt på at kalde os for Rap Moves, fordi vi var begyndt at lave så meget musik sammen, at vi også godt ville være en gruppe. Vi var stadigvæk to sådan soloartister, men vi ville også gerne være en gruppe. Så vi fandt på at lave sådan en helhedskoncept med, at vi havde Rap Moves som gruppe, som uafhængig pladeselskab, som stod for vores sådan indspilning og udgivelser, både underground, men sådan nu er vi også på vej med vores første officielle udgivelser. Og så samtidig skulle det stå for nogle af de der sociale projekter, vi lavede. Dels social arbejde, hvor vi lavede sådan social arbejde igennem musikken, men samtidig med, at vi også lavede socialkritisk musik. Så det var sådan et helhedskoncept, som var samlet under et, hvor vi sådan i dag dels har lavet det her Rap Moves projekt, og dels har fået bevilget nogle penge fra Center for Kunst og Interkultur til at lave et nyt Rap Moves projekt, men som er lidt anderledes, som baserer sig på sådan at arbejde med talentmasse og lave sådan en socialkritisk musikalbum, samtidig med at vi også tager ud og laver rap workshops og laver sådan bevidstgørende arbejde igennem rapmusik. Og rap workshops kan også være en måde at lære folk at bruge rapmusikken som værktøj, som udtryksmiddel. Sådan, hvad er poesi, hvad er rap, hvordan kan man bruge det, hvordan skriver man rim. Altså det er både på det basale plan med, at jamen, hvad er rap, hvordan rapper man, og så også på et mere sådan samfundsrelevant niveau, hvor man siger, okay, hvad kan rap bruges til? Så det er sådan ideen bag Rap Moves. Der er en klog mand, der har sagt, kultur er noget, nogen bruger til noget. Det vil sige, mange af de her unge bruger musikken til at udtrykke sig. De vil gerne, som jeg fortalte, de vil gerne, fordi de bliver påvirket af, af den her slags musik, så vil de gerne samtidig rap for at komme ud med nogle ting. Det kan godt være, at det er nogle helt banale ting om, at de synes, at deres liv er fucked up, men de vil gerne bruge det. Og så derfor er det en del af deres kultur. Så hvis man giver muligheden for de her unge at bruge den her kultur, så finder man også ud af, at sådan, så er det også en god måde at finde ud af, hvad de her unge de har på hjertet. Og så er det vigtigt ikke at gå ind og bagefter være fordømmende og sige, jamen, du har lavet en rap om, at du synes, at livet er fucked up. Det gider vi slet ikke at høre på. Nej, men så spørg den her unge, du har lavet en sang, der handler om, at du synes, dit liv er fucked up, og du har lavet en sang, der handler om pistoler, du har lavet en sang, der handler om knivstikkeri. Hvorfor har du gjort det? For snak om det. Det er en grund til, at jeg siger, at det er fremtiden for at finde ud af, altså der er en fremtid i det her, det er, at det er en kulturel middel, som mange af de her unge, de bruger. Og ved at hjælpe dem med at bruge den, så kan man også få et indsigt i, hvad er det for et liv, de lever, hvad er det for nogle tanker, de gør sig. Jeg har altid gerne vil blive taget seriøst. Jeg har altid vidst, at jeg skulle finde mig en tøs. Det skulle være en, der kunne give mig noget selvtillid. Det skulle være en, jeg aldrig ville sætte til side. Det skulle være en, der var lidt revolutionær. Det skulle være en, der var klar på at lære mig noget. Hun skulle være en gåde, lidt ligesom løst hår. At være ung i dag er anderledes i forhold til at være ung før, fordi i dag, der har du har så mange påvirkningskanaler, og du bevæger dig i så mange forskellige steder, at det måske er svært at vide, jamen, dels, hvad kan jeg vælge? Hvad skal jeg vælge? Hvorfor skal jeg vælge det? Hvad for nogle muligheder er gode for mig? Og hvis du ikke har ressourcer, jeg tror, problemet
Det er ikke alle, der har problemer. Jeg tror, de unge, der har de største problemer, er dem, som ikke kan overskue, hvordan de gør brug af de muligheder, de har. Godt ved at være ung i dag i Danmark, jamen det er eksistensen af alle de her muligheder. Samtidig med, at det er det, der gør det svært at være ung, fordi der eksisterer så mange muligheder, og du ikke ved, hvad du skal vælge. Det samme er faktisk paradoksalt nok det, der er det positive, fordi du har så mange muligheder. Så hvis du kan overskue, hvis du har ressourcer til at kunne overskue de her muligheder, jamen så er der faktisk mange muligheder. Problemet er bare, hvis du ikke kan overskue det, ikke, så drukner du i det. Så det er muligheder. Det er både et problem, men det er også en løsning. Jeg har været længe undervejs, men nu er jeg på vej frem. Jeg skriver alle mine tårer ned i den her sang. Selvfølgelig var jeg bange, da vi flygtede fra det larm. Og den krig, jeg flygtede fra, kunne du følge på din skærm. Men for os er der smerte forbundet med de bomber. Du kunne skifte kanal, men min homie mistede onkler. Jeg klarede mig fornemt med en anden opvækst. Langt fra kernefamilie og cornflakes. Nu om dagen sælger alle deres liv, så jeg fortæller min historie som en krigsulykke. Mistede kontakten, ikke fordi jeg har ødelagt den, men fordi mit folk blev slagtet. Det var det.